passende at fejre det og vise en anerkendelse til Niklas for den store bedrift, det er. Og lad mig starte med at sige, at vi har haft rigtig mange dygtige spillere gennem årene i Kokkedal. Vi har altid lagt vægt på, at vi vil gøre noget for de unge og for eliten med de muligheder, vi nu har. Vi har ikke verdens bedste træningsfaciliteter, det indrømmer vi, men vi har til gengæld et klubliv og et sammenhold heroppe, som har betydet rigtig meget. Jeg skal nok spørge dig lidt til det om lidt, Niklas. Men jeg synes, det er ret flot gennem årene. Vi har så nogle nye unge spillere på vej. Vi har lige haft et slip i en del år, hvor vi har efter at have ligget i elitedivisionen i rigtig mange år, hvor Niklas jo også har boldet sig lidt og repræsenteret klubben, så har vi haft et lille hul, men vi har heldigvis en masse dygtige, både drenge og piger på vej, som knokler hver dag, og som jeg er sikker på nok skal drive det vidt. Og måske det, at Niklas nu vinder, giver endnu mere blod på tanden til de unge mennesker. Ja, læg du bare på kasketten, du. Så det er jo ikke den første Europatur-sejr, vi har, fordi Jeff har også vundet, og det vil være forkert at sige, at Jeff ikke var en af vores, men Jeff har også været andre steder, er startet i Søllerød og kom her til klubben, og har også været her i ungdomsårene, har været lidt forbi Niveau, havde egentlig et job som greenkeeper, og så fandt han ud af, at han alligevel godt ville være professionel, og jeg husker, at han vandt på Mallorca, var det ikke det, han vandt? Så han er sådan også en af de gamle i klubben. Men jeg vil sige, at Niklas er måske sådan helt støbt Kokkedal. Meget bekendt havde du aldrig rigtig været andre steder. Og det kommer du heller ikke ud. Så vil jeg sige, at som jeg nævnte, vi har haft rigtig mange spillere. Vi har også haft rigtig mange spillere, som har været tæt på og har gjort det rigtig godt. Jeg har selv for mange år siden fulgt nogle af de lidt ældre spillere, Niels Rørbæk og Lotte, som jo heldigvis begge to er med til at lave en stor indsats for vores ungdom i dag. Og der var også nogle der gjorde det rigtig godt, og som var rigtig tæt på i nogle situationer. Og det her med at vinde, jeg kan huske, jeg mødte dig på et tidspunkt, hvor jeg sagde, hvor du var lidt nede i kælderen, og du havde misset, og jeg kan huske den der, var det en 10'er på Himmerland, hvor du var klart inden for kottet og lå rigtig fint, og så lige pludselig så skete der ting og sager. Og jeg tror, jeg mødte dig og sagde, Niklas, jeg ved godt, det er pisse hårdt, men du har spillet til det, og det skal nok komme. Og jeg fik heldigvis ret. Så det var ret sejt. Og jeg tror, vi var mange, der gik ud og ind af stuen og ikke kunne holde det ud. Fordi det var så sindssygt spændende. Og de der chip der på 15, det var næsten ikke til at holde ud. Så jeg var glad for, at du hævde potteren frem til sidst og tænkte, nu skal den bare ind til det, og det holdt. Det er en kæmpe forløsning, og må være en kæmpe forløsning at slide så meget for det. Og så inden jeg lige vil interviewe dig lidt, fordi folk vil sikkert hellere høre på Niklas, end de vil høre på mig. Ja. Så vil jeg sige, at noget af det, der gør mig rigtig stolt som formand for klubben, nu har jeg selv været med rigtig meget, også som sponsor gennem mange år på Ekoturen. Og det vi altid får at vide af Flemming Astrup og de andre, det er, hold kæft, nogle dejlige gutter, I har i Kokkedal, som opfører sig ordentligt, og som er en fornøjelse for sponsorerne at spille, når man spiller pro-AM, og siger, hold kæft, hvor er det nogle dejlige gutter. Og det gør mig glad. Altså et er, at de kan spille golf, det er super fedt, men det er rigtig fint, at den opdragelse, I har fået, og det kammeratskab, det kommer ud i fuld flor, når I er ude og repræsenterer klubben og deltager med sponsorer og alt det her. Så tusind tak for det, Niklas. Du er en guttermand. Nå, så skal vi spørge Niklas om lidt, og nu vil jeg spørge om nogle ting, og hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så har Niklas lovet, at han også gerne vil svare på det.
Så først og fremmest, hvornår på runden tænkte du, jeg vinder sgu det her? Jeg tror, jeg nåede at tænke det flere gange, og nåede også at tænke det andet flere gange. Nu smider jeg det. Til dem, der fulgte med, så var der jo lidt af et show over på 15. Og nu vil jeg ikke tage for meget på forhånd, men jeg ved, der er kommet flotte præmier derover, og jeg har taget en lille klappepræmie med i dag. Og det er lige præcis den wedge, jeg brugte på hul 15. Og så ved jeg ikke, om man vil bruge den, udstille den, eller bare smide den ud på min vej. Men jo, jeg snakkede faktisk med Thomas Bjørn efterfølgende, og han var sød og skrive, at noget af det sværeste overhovedet, det er at sove på en føring, og især på en af flere slag. Fordi det var uden tvivl det sværeste øjeblik, det var fra, at vi kommer ind på runden lørdag, og der så er 20 timer, til vi skal ud igen, og når at tænke frem og tilbage, og det er det der med, at jeg føler, at jeg har det, men jeg har jo absolut ingenting, jeg kan næsten kun miste den. Så da vi kom ud på runden, der slappede jeg lidt mere af, og det var behageligt, og ja, altså man får de her leaderboards, altså de er jo så store, og man må ikke kigge, men det er jo bare lige i hovedet på en. Men jeg formår først at kigge på et 17, så jeg vidste bare, hvordan det var i bolden, men jeg vidste ikke, om der kom nogen bagfra, eller så videre. Jeg vil sige, første gang, jeg gik og tænkte på hul 18 det meste af dagen, fordi det er hul 18 der. Jeg ved ikke, om man fornemmer det på tv, men det er virkelig, virkelig svært hul. Så da den kommer i banen, og jeg kommer op på green, og han misser sit putt, jeg tror, det er først der, hvor jeg tænker, nu er det nu. Ja. Og nu sagde du det her med at aften i forvejen. Kan man i det hele taget sove? Nej, det kan man ikke. Ja, altså, os danskere derude, altså vi er jo selvfølgelig konkurrenter, men jeg tror nærmere, vi er venner derude, fordi vi ved, vi har brug for hinanden, og vi kan nyde af hinanden, og vi var alle sammen, vi var 8 eller 9 danskere ude at spise middag aftenen inden, og jeg er jo så heldig at være i selskab med mænd som Søren Kjeldsen og Lukas Bjerregaard og Torbjørn, som har prøvet det mange gange. Og de fik snakket mig lidt til ro, og det er rart at have de gutter at spare med. Vi glæder os jo alle sammen på hinandens vejen, og det er rart. Så det hjalp mig lidt. Og så jeg snakker med Cecilie, og jeg snakker med min mentaltræner næste morgen. Fordi jeg har aldrig været i den situation før. Så jeg er heldig at kunne have bygget et godt team op omkring mig, og så bruger jeg og har brugt dem så godt jeg kunne der. Jamen, nu er der jo nogle unge mennesker. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvor lang tid bruger man egentlig som professionel? Nu ved jeg, at der er mange rejser, og det er jo også en del af det. Men hvor mange timer bruger man typisk? Altså, hvor mange timer om ugen er fysisk træning, og hvor meget er træning, kortspil og alle de her ting? Jeg vil sige, at alt i alt golfmæssigt med arbejdet som professionel golfspiller, der er nok 60-70 timer i ugen. Så er der måske, altså der er også rigtig meget rejseri, og der er lidt kontortid og lidt sponsorarbejde. Mental træning er måske 3-4 timer om ugen. Det kan være, at jeg ligger hjemme i sengen og tænker slag igennem. Jeg visualiserer, hvordan skal jeg spille runden i morgen? Jeg tænker min runde igennem. Hvordan skulle jeg slå den her, og hvordan skulle jeg slå den der? Så er der fysisk træning. Det gør jeg også en del ud af. Nej. Så måske ikke golfmæssigt, så bruger jeg måske 40-50 timer er vi på golfbanen om ugen. Så det bliver til en del, og det er også det, jeg har fundet ud af i de senere år. Jeg turde næsten ikke holde pause, så jeg har bare været i gang hele tiden. Men hvor jeg har fundet ud af i de senere år, at jeg prøver at holde hver mandag fri. Og så, bare fordi det er kroppen, det er jo golf, det er jo fint, at vi går og så videre, men det er mest op i hovedet, vi bliver trætte, og vi har brug for at komme lidt væk fra det. Men for at svare på de spørgsmål, 50-70 timer om ugen. Hørte I det, unge? Men husk, der er også noget, der hedder skole og lektier.
Ja, og så det der med at holde fri om mandagen, det har Neidel jo gjort i mange år, så det er jo ikke så meget anderledes. Nå, er der nogen, der har spørgsmål til Niklas? Vi kan lige måske tage et par hurtige spørgsmål. Hvor meget betyder din caddy? Hvor meget betyder din caddy? Og han er også gammel ekoturspiller. Så min caddy hedder Kasper. Estrup kommer fra Aalborg, og vi spiller faktisk på landsholdet sammen. Han er gift med Nicole Rock Estrup. Så jeg ringede til hende for 2 år siden og spurgte, jeg vil rigtig gerne have din caddy, om jeg må låne din mand. Og det sagde hun heldigvis ja til. Og der er jo lidt en blanding derude af, at nogen har en professionel caddy, hvor så er det bare sammen på banen, og så er det det. Hvor jeg har en rigtig god kammerat. Så Kasper, han er rigtig god mellem slagene, og det er der, jeg har brug for ham. Jeg sagde til ham inden runden søndag, at din vigtigste opgave for mig, det er, at du bare holder mig i snak, og vi får kommunikeret, og vi får smil til hinanden. Fordi at ligesom i fodbold eller tennis, der reagerer du bare på en bold, der kommer til dig. Men som vi alle sammen ved, bolden ligger stille, og der er så meget tid imellem. Så det er bare, hvordan man bruger hovedet, og det er det. Så man får 10% af checken, men han er nok mere værd end det. Det vil jeg sige. Ja. Jeg kan sige, at for eksempel Kasper her, han forbereder sig rigtig meget, så han i dels i sin baneguide, så skriver han op alle de ting. Hvis nu vi løber tør for ting at snakke om, så skriver han en masse emner op. Og for eksempel her i weekenden, der havde han skrevet nogle gåder, som vi skulle lave sammen. Så han gav mig en gåde 2 gange derude. Og en anden gang, hvor jeg var rigtig presset, det var, da jeg skulle prøve at spille for mit Europaturkort. Og der havde han skrevet en masse emner op og snakket med Cecilia om, hvilke nogle serier vi så i øjeblikket, og spurgte ind til karaktererne og sådan noget. Og der kan jeg huske på et af de sidste huller, der spørger han, hvad min yndlingsfarve er. Og der vidste jeg godt, der ikke var så meget mere at snakke om. Men han gør det virkelig, virkelig godt. Ja. Er der andre ting? Jeg vil lige sige, det der med caddien, det er altså ikke noget dårligt job. Vel? Jeg læste lige af Scotty Schefflers caddy. Han har tjent mere i år end Jack Nicklaus, som er den, der har vundet flest majors. Han har vundet 18 majors i hele sin karriere. Altså det er ret sindssygt, ikke? Nu er han også lidt vild, ham Scotty Scheffler, ikke? Så, men nu kommer du jo, Niklas, så får han noget at se til. Er der et sidste spørgsmål der? Jamen, det var bare, hvordan får man tid til sin familie? Hvor man får tid til sin familie? Hvor meget tid er det til? Det var ikke et spørgsmål til mig, vel? Der bliver spurgt, hvordan man får tid til sin familie som professionel golfspiller. Skal vi spørge Cecilie? Eller far og mor? Som render rundt der og slet ikke kan holde det hele ud og gemmer sig. Jeg kender det. Jeg kan sige, at jeg rejser omkring 220 dage om året, så det er jo meget let, vi er sammen. Og heldigvis for Cecilie, så har hun sin egen forretning, så hun er god. Hun rejser med måske hver 4. uge. Jeg tror især på Challenge-turen, da jeg aldrig rigtig vidste, hvornår jeg kom hjem igen. Jeg sagde, at jeg tager afsted nu, og så måske hjem om 3 uger, måske hjem om 5 uger, jeg ved det ikke. Det var ikke nemt for os. Men nu her, når man har et fuldt kort, så ved man, at okay, så er jeg hjemme om 3 uger, og du kan rejse lidt mere med. Men det kræver jo, at ens nærmeste ved, at hvor meget det betyder, og tager nogle offringer. Og der er jeg bare heldig at have fundet en, som forstår det. Fordi jeg tror, at der er nogle af mine kollegaer, koner, der ikke forstår det lige så meget. Og noget familie, der forstår også, at jeg ikke er meget hjemme, som så er gode til at gøre tid til sådan noget, når jeg så er hjemme, og det sætter jeg pris på. Ja. Så det er jo en anderledes måde at have et forhold på, det er klart. Men så til gengæld, så er der også noget med, jeg kan forstå, I havde købt lejlighed og sådan noget, ikke? Og så var der noget med, der var bestilt et køkken, og så lavede du et godt resultat i Belgien, og så blev det der køkken vist annulleret, og så kom der et lidt bedre køkken ind. Så det kan godt være, at du er meget
Men der kommer også nogle andre gode ting, ikke? Sådan er det, når man knokler for det. Jeg tror, at det er det. Skal vi ikke give Niklas fri, og så sige tusind tak, og stort tillykke til ham?